Dit Outstanding køkken fungerer både som grill og varmluftovn. Du kan grille med åbent eller lukket låg, og du kan anvende grillen som varmluftovn, når lågen er lukket. Meget saftigt kød kan med fordel placeres i en foliebakke, så kan kødsaften eventuelt anvendes til sovsen. Juster varmen med knapperne her, og anvend kun den ene brænder, hvis du skal grille over en halv time.